Jeg hedder Thomas. Jeg er overstyrmand her på Hamlet og har været her på overfarten i 28 år. Og det er simpelthen jordens bedste arbejdsplads. Rigtig gode kollegaer og pragtfuld udsigt. Og der er ikke én tur, der er ens, så der er masser af variationer i arbejdslivet heroppe. Og så den første times tid, vi er ombord, der skal vi så have startet op. Alle instrumenter skal tjekkes. Vi skal gøre rent på bildækket. Sørge for, at tingene fungerer, inden vi tager vores gæster ombord. Udover at sejle færgen, så har man også en masse kontorarbejde, som vi kalder det. Og det kunne være bestilling af varer, sikkerhedstjek. Og når nu vi ankommer Helsingør, så skal vi have stoppet af for maskinerne og sætte vores troster i neutral. Og så kan vi gå fra den her, som hedder Vestbroen, til Østbroen. Og nogle de tager den ud over dækket, andre går ned og tager en kop kaffe, og så går vi op igen på den anden side. Kontrollerer, at der ikke er kommet mere trafik på havet, starter skibet op, afventer, at vi er færdiglastet, og så sejler vi tilbage. Og det gør vi så på sin aftenvagt i dag 18 gange. Om morgenen der er det så kun 14 gange.